Mit navn er Hans Kargaard, og velkommen til min Odyssé. Jeg elsker naturen og rejser verden rundt og udfordrer skæbnen for at vise jer, hvad der er hvad, og for at vise naturen, hvem der bestemmer. Fra de højeste bjerge til de laveste dybder tager jeg med overalt. Det er Hans Kargaard. En naturodyssé. Mit navn er Hans Kargaard, og velkommen til svampejagten i de danske skove. I dag er vi ude i skoven for at lede efter svampe. Det er jo svampesæson, som kan tydeligt ses. Kom her. Det er svamp, det er svamp. Jeg har min trofaste svampesæk med mig, som vi kan bruge til at befæstne svampene i. Kom, jeg har fundet noget herovre. Prøv at se. Lige her. Det er Svampinus campanicus. En ægte mands svamp. Det er en svamp. Det der er lige med den her svamp, det er, at den er utrolig giftig. Altså, du vil ikke tro, hvor giftig den er. Wikipedia siger, at den er fra en skala fra 1 til 100, der er den sådan 99. Men jeg tror ikke på gift. Altså, gift, det er sådan noget sindssygt noget, som staten har lavet for at holde sig i skak. Så den her, den rører lige i sækken og kommer i suppen i aften. Det var blot en af de mange 100 svampe, vi skal bruge til suppen i aften. Så kom med, lad os finde flere. Kom med denne vej. Kom så. Det her. Det er Abelus campanicus. På den der skala, jeg snakkede om før, der er nok cirka på 110 eller sådan noget. Altså, vi vil dø bare en 1 miles radius af den. Men som I kan se, vi lever stadig. Suppen. Jeg bliver lidt sulten. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her er, men det smager ret godt. Og som I kan se, så er der ikke sket noget med mig. Gift er bare en myte, lavet af staten for at holde menneskeheden i skak. Det var alt for i dag. Peace out.